Dig yndigt land, det storme brede bøge, nær salte søer, strand, nær salte søer, strand. Det bugter sig i Bakkedal, det hedder gamle Danmark, og det er Frejas sjæl, og det er Frejas sjæl. Og gamle Danmark skal bestå. Så længe du ikke smider dit affald alle mulige mærkelige steder, man. Put det nu i den skraldespand, det er ikke så svært at forstå. Vel, du kan vel dansk ligesom os andre. Det står mange steder, sågar så er det tegnet på skilte. Benyt skraldespanden, lad være med at smide det ud i naturen. Ah! Man kan godt blive lidt gal over det her. Jo, det er det klip, jeg tænkte på for 2 år siden, jeg skulle have lavet. Og i dag, der er kommet mere fokus på det. Hurra for det. Så lad os komme i gang. Så er det kommet i de retfulde pladsers områdes plads med området på. Utroligt, folk ikke selv kunne finde ud af det, ikke? Jeg har et billede, jeg gerne vil vise dig. Og det billede her, der står godt nok navn derpå. Situationen er bare den, at det, de har til at stå på den her genstand, giver faktisk rigtig god mening. Prøv at forestille dig at slå en stor fed streg hen over deres navn, og så skrive Danmark i stedet for. Kan du se det? Kan du så se det nu? Hvad så med nu? Nu må det kunne ses. Der har en datter. Hun kunne have stået lige der, men det gør hun ikke. Og det gør hun nu. Hvad fedt. Ej, nu er det allerede til. Sådan. Der er et stykke barn lige her i centrum, faktisk. Min kamera herovre, det fortæller mig, at hun er i fokus. Mig og Emma er på vej til at gå en tur. Og hvorfor er vi det? Fordi vi skal ud og samle en masse affald. Hvad er det for noget affald, vi skal ud og samle? Folk, der smider det på. Yes, det er folk, der ikke kan finde ud af at tage det med hjem i skraldespanden og putte det i deres skraldespand i stedet for at smide det på vejen. Så nu kan vi gå ud og se, hvor meget affald vi egentlig kan finde på en rute, som vi engang gik, dengang da vi havde en Magne. Kan du huske ham? Mm. Magne, det var min kæreste, der hed Mette. Hun havde en hund. Og vi gik cirka 2,5 km frem og tilbage, eller to. Alt i alt var det 2,5 km. Og den tur, den tænker jeg, den går vi i dag, og så ser vi meget afsald, affald, vi kan finde derude. Og du står bare og kigger ind i kameraet og siger, Det er bare fint, og børn, det gør sådan noget. Ja, det håber jeg, at vi er. Og hvis ikke, så er der ikke noget at gøre noget ved det. Så bliver vi i hvert fald ikke. Vi tror ikke, vi bliver mere klar end det, vi er nu. Vi har forresten fået en pose. Med en pose. Ja, vi har en pose. Så kan vi få samlet det affald, der er derude. Vi smutter. Kom til. Et stykke byggemateriale, du. Direkte ind i pussen. Så er der cigaretskøj. Et cigaretskøj mere. En cigaretpak. Et stykke lokumspapir. Der var gået hjemme, der er lige lidt mere cigaret der. Affald. Snold af papir. Cigaret med jord på, den skal vi selvfølgelig ikke. Skal ikke have moder natur med. Skal bare lige have det der, det værste, det der. Det er gur noget der. Det er gur noget, der er dårligt. Så skal vi lige lidt længere op, så kommer der et cigaretskøj mere. Ja. Det var det. Så tror jeg faktisk også lige, vi overså et her. Nej, det er bare en pind. Det er bare en pind. Nå, det er den nok, ikke? Nej, så er der en her i stedet for. Så tager vi den her cigaretskøj. Et meget lille stykke plastik. Det er ikke særlig stort, men det er der altså. Det er altså et lille stykke plastik. Og det er det. Der er så med lidt et opflået cigaretskøj. Der ryger lige hen i bussen. Skøj der. Lige under din stol. Det er ispapir. Affald mere. Yeah. Det er jo ikke særlig stort, men det er der også. Og et stykke affald mere. Ikke særlig stort skøj, men det var der også. Så er der affald igen. Boosh. Nej, den tabte sgu. Der har vi, men sådan, der ligner affald. Så. Ja, det må det i hvert fald. Har I set det? Kan vi ikke bruge mere tid på at se det? Jeg vil gerne via. Stop, ja. Nej, du var bare et blad. Nå, bare et blad. Ja. Min datter sover noget, jeg ikke kan se. Yeah! Der har vi lige herinde på marken, der har vi lige sådan et stykke plastik her. Og der er lidt derovre. Jeg ved ikke, så går der ind og gør noget, i stedet for bare at stå og sige, så kommer hun lige sammen lidt op. Sådan, så er hun op for sine fingre beskidt. Og så har vi noget herovre, der tager hun også. Ah, det er helt fantastisk, du. Det går ikke, men.
udsmider plastik. Nej, plastik, det er noget, det er svært at nedbryde på jorden. Det var sådan et lille stykke, hvor landmanden han kører ind med sine trauter. Der finder man bare lige tre stykker. Det er lidt uhyggeligt, ikke? Så prøv at tænke sig, hvad der er under alt det der fine korn. Affald! Yeah! Affald! Nej, prøv at se, der er vand i den her affald her. Den er godt nok langt væk hjemmefra. Det er Fårup Sommerland. Og hvad står der her? Hold Fårup ren. Kast, saml op og prøv igen. Ja, ved du nu hvad? De største oplevelser er dem, vi har sammen. Lad os se, om vi kan få det op herfra. Ja. Se, det kunne vi godt. Der, sådan her. Sølvpapir igen. Ja, det er da ikke lige til for en. Ej. Vi må bare redde naturen. Er det meget dumt? Det er i hvert fald ikke. Ej, prøv lige at flytte dine små fingre, ikke også? Når jeg lige ved at have den. Det. Det ved jeg ikke, det skal i hvert fald den her. Du-du, plastik. Har du fået mere stagnol, eller hvad? Nej, det er bare kødder med det. Der var saft ud, lige noget af det der uhyggelige noget der med burger på. Det lignede bare et eller andet. Ja, det lignede bare et eller andet. Det var da dejligt, du gider optage, når vi andre optager. Du skal altid være klar og parat til start, ikke også? Det er min finger. Så er der også noget her, der er lukket på her. Hvad er det? Så er det næste. Det ser ud som om, der var nogen tid på det. Der har vi saft ud med også noget der. Sådan en bitte sønder, der bare ligger der og gemmer sig dernede mellem det der græs. Så er der affald igen, dog. Du. Ja, se. Prøv at sige, men nej. Prøv at se her. Det er simpelthen for mig, der er det gode. Folk kan finde ud af at have det i bilen, indtil det er tom, og så kan man ikke have det her længere. Det er sgu da noget af det mest mystiske, jeg nogensinde har set. Ej, mand, mennesker. Affaldsfri zone, det her. Ja, det er godt. Lige et stykke affald derinde. Bøjsepapir. Affald! Skumgummi. Skumfidus. Fummersu. Yeah! Fummersu. Så lukker lige vingeren, du. Der er en orm også. Eller hvad er det for noget? Det ved jeg ikke. Det ligner sådan en lille skulderpind, der tænker. Affald! Hvad var der inde i? Et farligt dyr, der spiser børn. Der er en dåsebajer. Der er noget svært i, der. Der er 1% snart. Næh, det kan jeg godt selv, dog. Jeg står og sej far her, der godt selv kan hente eget affald, som jeg ikke kan spise. Nej, den er godt træls. Nej, det er kun én. Men den fylder mig. Og den kan skære, den kan skære børn alt muligt, og den kan skære dyr alt muligt. Den er værd. Affald! Altså, det er ret trøj. Det er dejligt, at nogen, der gav fortælle os det, fordi jeg var lidt tvivl. Affald! Det er plastik. Kan du se det, eller hvad? Har du set det? Har du også set det? Har I set det? Har alle set? Det gør jo så, at der er mere plastik her. Plastik. Og der er mere plastik før, så kan jeg begynde at samle sammen. Jeg var ude. Jeg lige ved at bruge den. Har du ikke mere end to stykker? Prøv at se, hvor mange stykker jeg har. Woo! Crazy! Okay. Se, jeg var sejeren henne. Er der mere? Jeg ved ikke. Der er om bag måsen på dig også. Her. Ja. Jeppe. Det er godt nok blevet kværende stykker, den der. Ej, øj. Kan lige komme ned. Så har hun også set den der bandit. Sige, hvad er nogen tøse der, jo. Ej, hop. Er det en sten? Nej, det er papir. Det er sådan indkøbs et eller andet. Okay, det er en bong. Er det der? Ja, det er jo sådan lidt alt det samme, som du lige har fundet en klud af nart, tænker jeg. Godt. Her ved det her hushjørne her, der stopper vi, så går vi på den anden side derovre, og så starter vi, og så går vi bagland. Så går vi bagland, så det går, vil sige, så går vi hele vejen hjem igen, hvor vi kommer fra. Der kommer ingenting derude, så går vi over. Hey, der er pant. En krone. Yeah. Så tager vi lige hele det der snask ud der. Sådan her. Nå, der er det mindste nogle kroner. Der var lige en krone til os der. Fedt. Der er noget helt herinde under. Hvad er det derinde? Jeg skal lige passe på, at der er en koledning her. Og der er sikkert strøm i. Det er affald, det er plastik. Det er en. Der var mere der. Ja, men det var fordi, den gik i stykker jo. Det var ikke særlig fedt, den gik i stykker, når man ligesom havde fat i den første gang. Sådan. Sådan der. Og der er nemme det. Der er gået hjemme med affald, du. Åh, der er en brand, så der skal man lige passe på. Jamen, når du har... Nå, men så er jeg gået i seng. Du vidste ikke, hvad du skulle lave i dag. Hvad får det? Hvad er det? Jamen, det havde jeg godt på finalen. Se, majsmark. Hvor er den fine, fine majsmark. Ej, det er altså ikke. Det er bundemandsmark. Bundemandsmark. Majsmark. Majs. Affald. Kan I se det? Det er derude.
Det er en mere med pant. Holder jo lige pussen nu her, så den er rigtig, rigtig klar til. Skal vi lige se, om der er noget snask i fra ham, der har slugt den her. Det var der ikke. Ikke voldsomt meget. Så ryger der noget herinde. En huskeseddel eller en kærestenote. Det er ikke en kærestenote. Det er vist bare plejelse eller en kørsel. Det er nok ikke. Jo, mere affald. Bare nej. Affald. Yes. Jeg ved ikke, om I kan se det derinde. Men derinde et eller andet sted. Jeg kan se noget hvidt. Så vil jeg lige prøve at se at gå ind. Fordi jeg tror, det er en lighter. Men vi skal lige igennem alle de der tisler først. Ved du hvad, vi sender vores datter. En mand, du har bukserne på. Jamen så kom der afsted. Jeg kan da springe over det der. Der, og så en af dem med dig. Du skal ind imellem. Du skal ikke brække hans majskolber. Og så ind i næste række. De spiser da ikke dem der. De stikker da ikke. Der er jo ikke nogen lighter. Så har du et mellemrum over i den anden side. Derovre. Yes, så går du ind der. Hvis du går faktisk lige frem derfra, så kommer du direkte ind til lighteren. Nå, nu kan du godt se den, ja. En halv krig senere. Tju, tju, pum, piu, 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 pum, pum. Bang, bang. Pum, brr, brr. Hey, det lykkedes. En halv krig senere. Var hun noget, ikke? Tjekker vi lige for brændenælder, fordi det er et stykke ind. Ingen brændenælder, ingen brændenælder, ingen brændenælder, ingen brændenælder, og ingen brændenælder, og affald. Nej, tabte den. Jeg har stadigvæk noget. Skal jeg ikke gå ind og hente? Nej. Det var der. Haps. Hey, barn. Stop lige der. Skal du stoppe det der? Jeg bliver bange. To the rescue, 911, helt derinde. Lad os se, hvor lang tid det her, det tager. Det gør de der. Ja, de spiser børn. Jeg er nok nødt til at speede det her op, for I ligesom kan holde ud og se på. Det er jeg godt klar over. Au, min boks! Yeah, vi fik det. Det var en dumle papir. Yeah. Hvorfor jeg sidder fast? Nej, du gør så godt. Det gør så. Så bliver du altså siddende der resten af livet. Ja, se, så kan hun lige pludselig bevæge sig igen. Hun havde tanken om mad. Den skulle hun dele, ikke kunne glip af. Så kan jeg gå hende lidt i møde. Prøv her, tryde, herover med dig. Det var her, du kom ind, og her man kommer ud, ikke også? Du har slet ikke træde hele moden naturen ned, bare fordi du skal hente et stykke papir, vel? Hvad har vi der? Må jeg igen? Ja. Nej, jeg gider ikke at vente på dig. Du tager så lang tid om ingenting. Så er jeg bare så. Og så havde jeg en mere derinde. Hun fik bare fat i den før mig. Kom nu op med i posen, barn. Gør det en tjeneste for moder natur, i stedet for bare at gå og følge med din far og filme det hele. Jeg synes, bare at være langt hurtigere end dig. Ja, du var bare mega sejere end mig. Uha. Se, det gik da hurtigt. Okay, hvor? Det vil jeg flytte dig. Og en frø! Nej! Og den er bare væk. Bui! Den her travlt, du. Jeg skal lige have det her med. Det tror jeg faktisk også, at der var en snor eller tråd her. Ja, det ryger jeg også lige. Nej, jeg vil kigge ned i den der kloakke, som der frøer. Du kan da lige lade være med at træde på den der. Den der. Den lille bitte en oppe der. Den der lille en der. Jeg kan ikke engang se den. Nej, nu er den væk. Nej, den sidder derovre. Der. Så er den der. Ja, den er lige der. Se der. Nå. Der. Bim, bim, bim. Hop. Sådan der. Der er glasgård. Der er brændenælder. Hvor er glasgård? Fremad. Bag den plant, der er lige foran dig. Pas på, at du ikke snitter fingeren, ja. Jeg gik mod at være tur med. Det var godt. Heller det end at snitte fingeren, du. Ja, der er både lige der nede foran. Affald. Affald, okay. Hold posen i stedet for. Så din far han kan proppe skidtet dernede i. Ja, tak. Nej, det var godt. Nu skal du holde. For der var nemlig også et stykke lige her, hvor din fars store fede fod, var. Sådan der. Der var også lige et stykke herovre, hvor din fars... Nej, du er blad. Hvad er det for det, for det der, hvor vi altså har noget pjat? Det er stærkt opvist om, det ikke er. Ikke en naturlig blomst, den er... I skraldespursen, Emma... Nej, tabt pursen. Det var en lille smule af den, så kommer der mere. Sådan der, det er godt. Hvad er det derinde? Okay, det er en fisk. Kan du tage den fisk? Og så spise den fisk. Ej, den er rød. Hvad nu? Det der skært mig. Skært det der? Ja. Ja. Det var da sejt, du overlevede. Du overlevede alligevel så. Den fisk. Jeg har fundet en fisk.
Ja, så putte den ned i posen. Så tag den dog, barn, i stedet for at stå og kigge på den. Ja, de spiser børn, sådan nogle der. Hvad har jeg sagt til dig? Skal passe på, at de ikke snapper efter. Jeg tror faktisk lige, vi skal prøve noget. Ja, nemlig, ja. Så vi lige, hvor nemt det gik. Hvad er det? Was ist das für ein Ding? Was? Ja, sollen wir lige kigge lidt nærmere på den? Ja, det synes jeg, der skal. Hop! Den er fin. Far, hvis du... Eller på hovedet, faktisk. Der er mange batterier. Batterier har jeg med. Jeg har et med ud af det, jeg har på her på min kamera. Jeg har noget skruet op for ISO. Jeg skal ikke have mere ISO på. Gider lade være med det. Åh, der er en lille pivski. Bitte pivski. Pus. Affald. Ja, der skal det gøre på til det. Affald. Hvad med det der stykke papir derinde? Kan du ikke tage det? Det er helt inde i marken derinde. Nej, du skal ikke stå og kigge på det og bruge alle mine batteri på. Jeg skal stå og kigge på dig, der ikke gider at bevæge dig for. Kom her, for helvede børn. Kom her, kom lige ind på den tilsmål, den pose her, mand. Hey, affald. Så har jeg fået et stykke affald i mellemtiden. Sige, hvordan den her Rasmus Muldvarp gravet ned. Og så kan jeg se, at der er et lille stykke plastik her i siden af. Også. Hvad fanden er det? Også. Det er så fint. Affald. Audi-bæl. Jamen så flytter det, eller så tamler det op Audi-bæl. I stedet for... Hvor fanden er godt, man så? Hold dem ned, din lort, unge, hvor din lort, unge! Skal du rykke mig? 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 Det er lidt noget skidt, fordi jeg har ikke... Brændeller. Hey, en krone! Hvis vi er heldige! Ja, kroner! Skal vi lige tømme den også? Sådan. Hvor sådan det? Vi har en her, der ikke koncentrerer sig ret meget længere. Åh, skrald, far! Der er mere og mere. Vi kan lige tage den dåse der, altså. Jeg ved nemlig en gang, der lå en affaldspose herinde. Der er en eller anden, der har valgt at dumpe af lige her. Et sted. Det ser ikke sådan ud. Den er måske nok fjernet. Vi skal lade slukke på det. Meget. Hvis du lige giver flyttet her, så er det bare rart. Hvad? Er du ikke klar på op? Er du simpelthen faldet af på vognen og i underlige broren? Det er nemlig rigtigt, og det kan dyr også, Emma. Det er dejligt, du fik øje på den der. Det er sådan en gode, vi skal spille. Så som at samle affald op. Nu bliver det her, vi samler op, jo. Så hvorfor skulle du... Se, hun er hovedet ikke. Hun er ikke med på opgaven længere. Nu gik hun op forbi den der. Indtil videre, så hun går forbi tre ting, mens hun har været forrest. Ja. Hvor godt er det? Jeg ved det ikke. Fjerde ting. Nej, du ser ikke mig. Nej, du har lukket dine øjne, Emma. Du gør ligesom alle andre. Du lukker bare øjnene, og så tror på det bedste, og håber på, at moder naturen også selv skal klare ærteren. Sådan. Der var et stykke plastik, min datter har fundet det. Det var dejligt. Sådan, så kan vi få fred på igen. Ja, altså, ungdommen nu til dags, det bliver dogner og dogner for hver sekund, der går. Ja, det var godt, da. Det var ikke så godt. Wow, de der store. Så behøver hun at gå to skridt, så får hun en mere. Haps, det var en, og det var to. Ja, der er fundet noget affald, Emma, for det er det, vi går og kigger efter. Det var det ikke, men det var tæt på. Hvad er det? Hvad er det? Det er ispapir. Ej, ej, karamba. Det kan vi godt. Ja,
Fordi det er min vægt, Emma. Jeg er lidt ligesom piger. Man siger ikke sin vægt til nogen. Det er jeg da ligeglad med. 88. Så tager vi posen sammen op. Øj, kan du gå væk? Kan du gå væk? Lige den. Det er en ommer. Det er ikke bare rigtigt. Der er noget, jeg ikke holder øje med, hvad? Så skal jeg stå og anlægge på den der vægt der. Det er ikke bare lige at få det ud af det. Nå, jamen, jeg har lige sten 2 kilo. Så den så vejer 88. Eller så vejer 90. Ubehageligt. Jeg har ikke lige tæt kamera. Så fandt du ud af det der. Jeg står på 90 nu. Og nu står den på 8. Der er lige knap 2 kilo. Der er nok 1,5 kilo affald her. 1,5 kilo affald, det er sgu da vildt. Og det er sgu da egentlig ikke til at forstå. Så 1,5 kilo affald. Fordelt ud over 2,5 kilometer. Hold nu kæft. Jamen, det synes jeg er vildt. Så er min datter og jeg været ude og gå en tur. Vi har samlet en dels masse affald sammen. 1,5 kilos affald. Så ligger den pose lige heroppe bagved mig. Og jeg tænker, vi rykker selvfølgelig lidt tættere på. Men 1,5 kilos affald på 2,5 kilometers strækning. 2,5 kilometers tur, gåtur, ikke? Og jeg har tænkt på at lave det her klip for over snart 2 år siden. Og dengang, der fandt jeg faktisk meget mere. Men der var marken også stusset eller klippet, så du kunne se længere ind i marken, korn var høstet. Det er nok det, det hedder. Der var alt var klippet helt ned til jorden, og det affald, der var stort set alle steder. Så der kunne du gå en 3, 4, 5 meter ind i marken og stadigvæk finde affald. Det ved jeg godt, at jeg ikke er ude i vejsiden, men det er stadigvæk inde i et område, som kommer fra vejen af. Og jeg synes bare, det er frygteligt at tænke på, at vi har så meget affald, der lander så mange steder, der ligger over det hele, og folk er fuldstændig ligeglade. Du kommer kørende i dit køretøj, det er fint nok, du har lige været inde og handle, du har lige været inde og købe eller investere i det her mad, hvad det nu end må være, solvand, drikkevarer, hvad det end er. Du har det i dit køretøj, så forstår jeg ikke følgende handling. Der er plads til det i dit køretøj, alligevel vælger du at rulle vinduet ned, og så smide det affald ud af vinduet, hvilket højst sandsynligt fylder mindre, da der ikke er mad i det længere. Da der ikke er drikkevarer i det længere, jamen så kværn dåsen, hvis du er utilfreds med dåsen, og du ikke vil have den pand krone tilbage. Krøl den sammen, put den i en pose, læg den ned i lommen på din dør, put den ned i bunden, og så tag lortet med ud. Når du kommer hjem på din matrikel, smid det over i en skraldespand. Du kommer forbi skraldespanden utrolig mange steder på din tur, det er jeg stærkt overbevist om. Hvis du for det første har været oppe ved McDonald's og hente dit mad, så ved jeg i hvert fald, at der er skraldespanden deroppe. Der er højst sandsynligt også et par stykker videre ind mod din egen adresse, hvis du ikke må have det med ind på din egen matrikel, så lån det for dele naboens, og så lige sige det til ham dagen efter, at ja, kom lige til at låne dit skraldespand, fordi konen ikke skulle se, at jeg har været ude at spise, og jeg ikke virkede så djælen sulten, eller hvad du nu har af undskyldninger. Lad være med at smide dit affald i naturen. Jeg kan blive gal over det her. Jeg ønsker at lave det her klip i cirka 2 år, og nu har endelig nået mig sammen til det. Fordi jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle gribe det andet. Jeg vidste vildt ikke, hvordan jeg skulle gribe klippet andet. Jeg har så set nogle andre folk, der har lavet klip omkring det at samle affald. Og jeg låner lidt af deres. Ikke af deres klip, men af deres måde at klippe det sammen på. Fordi jeg overvejede at filme hele beduljen fra start til slut. Tage billeder og sætte bevismateriale A, B, C, D, E, F, G, H og så helt op. Og så begynde at putte alfabetisk nummerorden på noget andet. Nu tænker jeg bare, at jeg spreder lortet ud her, så vi kan se, hvad det egentlig er. Jeg har egentlig samlet op. Så alle har en idé om, hvad det egentlig er. Folk, de går og dumper af ude i naturen, for jeg synes, det er frygteligt. Jeg synes, det er mærkeligt, at folk ikke kan tage det med hjem, når du har valgt at flytte op ind i køretøjet, ind i bilen, ind i, hvis du... Nej, jeg gider slet ikke snakke om det mere. Lad os bare gøre det her. Det er et emne, der går mig meget på. 1,5 kilo. Lad os se, hvad vi får med hjem. Der er det, så jeg gerne vil gøre det, som de rigtige, oprigtige ejere gerne skulle have gjort. Ikke? Det var at have smidt det ud i de rigtige afdelinger, eller rigtige beholdere, eller hvad du nu vil kalde det. Simpelthen bare smidt det i en skraldespand, for at være helt ærlig. Nu skal jeg lige se, om der var nogle skodder herovre, der gik til. Fordi jeg havde ikke lige så tæt op på den samme måde hele vejen igennem fra starten af. Godt, sådan der. Det her, det går så ind under almindelig affald, så der kommer det i. Og så har vi den her glas her, den skal lige en anderledes. Der ryger jeg ud på genbrugsstationen næste gang, jeg skal derud. Jeg kan selvfølgelig ikke gøre det med 2 hænder. Tudu! Altså, hvor mange cigaretskører vi fik samlet? 23 cigaretskører. Så har jeg ikke det her over siden af.
der kom lige en plastbeholder herovre bagved. Så kunne jeg godt tænke mig, at han gjorde det selv fra starten af, som retfulde ejer af sit affald. Tag det med hjem, lad være med at smide det i naturen. Og i det hele taget, lad være med at smide flasker. Altså, det er glas, det er splinter, der er dyr, der kommer til skade. Hvorfor er det lige, vi ikke tænker længere? En gang imellem så sidder jeg og tænker lidt, hvor meget mennesket egentlig er en skade for jorden, mod natur, ozonlaget. Sådan som vi sviner, misbruger og forbruger og overforbruger. Vi laver væsentligt mere mad, end hvad vi spiser. Og så smider vi ud. Vi smider ud i så stor stil, det er fuldstændig overdrevet. En gang imellem så er jeg sådan lidt flov over at være menneske. Hvad menneske, fordi mennesket ikke er i stand til at tænke længere end hertil. Der er andre end os selv her på jorden, vi skal dele den med. Og de var her før os. Mennesket er jo en ung race, og tydeligvis ikke en særlig intelligent race. Som jeg siger, det her det er noget, der frustrerer mig, det er noget, der går mig på, det er noget, der irriterer mig rigtig, rigtig meget. Og jeg ved godt, det lyder måske forkert, fordi jeg forbruger også. Ja, det gør jeg. Men jeg køber faktisk heller ikke mere, end hvad jeg skal bruge. Og jeg forsøger meget, meget sjældent at smide ud. Så hellere det gemme det til en ret, eller en dag, eller noget. Og så sorterer jeg gerne mit affald. Og jeg sorterer det gerne ved at gemme noget af det herovre i skuret, til den dag, hvor jeg skal ud på genbrugsstationen, og så få det fordelt ud på de rigtige steder, der rigtige måde. I stedet for bare at dumpe alt sammen over i skraldespanden, hvor det hele bare ryger direkte ud på forbrændingen, og forurener måske endnu mere ude på, hvor det bare ryger direkte op gennem skorstenen, hvor de også forsøger at gøre deres for at minimere. Jamen, der er så mange steder, hvor vi kan gøre så meget mere, end det vi gør. Der er en herre, der har været inde ved, er det ghettogrotten, eller hvad de hedder, de to herrer der, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, men grotten tror jeg bare, de kan kalde løs. Der har været den herinde, der har været inde med madspild, og hvad han har fundet, bare ved at gå i container og være skralder. Altså, han har nærmest ikke brugt nogen penge på mad i rigtig, rigtig lang tid. Så sidder man og tænker lidt på madspild, jamen det er fint nok. Han tænker på madspild, det er rigtig godt, det er super godt, ingen tvivl om det. Men derudover så er der så alt det her plastik, alt det her affald, alt det her, for eksempel frugter, der er pakket ind i en folie. Jamen folien rådner jo ikke, men det gør æblerne. Hvordan sorterer man så helt præcis det? Fordi det er jo rådne æbler indpakket i folie med pap, sådan noget som Pink Ladies. Eller en pose med æbler, hvor æblerne er begyndt at forrådne i. Altså, hvordan vil vi behandle det? Fordi der er jo ikke nogen, der står og flækker de poser op og hælder frugterne over i en, ikke en frugtskål, men en frugtcontainer. Plastikken over i en plastikcontainer. Jamen, du har en sixpack. Det er dåser. De er indpakket i folie. Folien piller du ikke af, fordi det tager for lang tid. Men bajerne kunne jo godt have været solgt individuelt, fordi der kun er én, der har gået til. Men fordi at den måske har ramt nedad i pallen, jamen så har man valgt at så kunne bare smide ud. Fordi det er billigere at gøre det på den måde, end at stå og sortere og skære op og fordele ud og lige køre en klud henover eller køre dem ned igennem en balje vand og så op på hylden. Det tager for lang tid. Så er der sgu tale om overforbrug. Og jeg var fuldstændig ved at falde ned af stolen, og jeg tror, jeg har set, de har lavet deres tredje klip omkring madspil eller overforbrug. Jeg synes, det er helt vildt. Det er et stort, bredt emne, og der er faktisk noget at snakke om her. Der er noget at komme ind på. Men tanken for mig er bare sjov nok, at jeg først laver det her 2 år efter, jeg egentlig havde udtænkt tanken, om jeg skulle have lavet det. Det er jo helt sindssygt. Jeg skulle have lavet det her for 2 år siden, men havde jeg så blevet hørt? Havde emnet så været vigtigt nok at tage op og vende for andre? Jeg ved det ikke. Og situationen er den, at der er en kvinde, hun render rundt derude, hun brugte 10 år, eller 15 år, eller sådan noget, og hun har bare ikke slået igennem endnu, fordi at hun ikke har fundet det rigtige talerør, hun har ikke fundet det rigtige måde at fremhæve det på. Men jeg gider ikke bruge mere energi på det her. Jeg samler måske op igen en gang i næste år, så må vi se, om det bliver. Fordi jeg synes, det er pinligt, at jeg skal gå og samle op efter andre. Andre kunne lige så godt samle op efter dem selv. Femmelårsvineri. Jeg synes, det er for meget, det er god. Jeg synes, vi skulle skamme os. Og det er ikke kun dig, der ser det her, der skal skamme dig. Det er alle. Hele verden. Fordi Kina, Japan og USA, jamen de slås sådan, og det der 2020 og det der 2025 og det der med, at vi skal alle sammen køre rundt i elbiler og sådan noget. I stedet for at snakke om det, så kom der ind i kampen og gør noget. Vi får jo ikke noget ud af det der med at bare sidde og snakke. Og så tage 2 jumbojet, fordi præsidenten han skal gerne være sikker på, at han både får sin speciale bil med over, han får sin speciale hus, det var lige før, han skal have et hus med over også, så flyver lige næste jumbojet, ikke også? Nej, 2 jumbojets, en med sikkerhedsfolk, der kommer over og undersøger, om alt er okay, som det skal være, sådan noget. Så kommer hans egen jumbojet, og så kommer en transportjumbojet, eller sådan noget. Jeg synes, det er helt åndssvagt, at der skal så meget brændstof brændt af, fordi den mand, han skal frem. Jeg synes, det er frygteligt. Jeg synes, det er frygteligt, at nej, jeg gider ikke mere. Slut. See you, take care, cheers, adios, amigos, bye-bye. Moin.
Moin. Moin. Ja. Føj. Og så helt udsvin igen. Men dernede, det er alt det, som vi ikke kan putte over i papafdelingen, fordi det er vådt. Våd papir vil de ikke have der i. Så har vi så valgt at sige, her i der har vi så alt de metal og plast og dåser og sådan noget. Og herovre der har vi så almindelige papir, der egentlig ikke fejler noget. Som så ikke er våd, men der har vi så ikke puttet noget i. Og det er det, jeg har forsøgt at gøre for, at det her det skal blive ordentligt, og det bliver godt. Det var lige et kort indslag. Går bare her, løfte låt og så sagt, du-du! Og så løfte låt og så sagt, du-du! Det gør vi lige. 2 kroner. Plastik, pap, plastik, metal, plastik, det går sådan set sammen. Her i vores kommune, eller i vores lokale område, vi kan pille plastikken af for at være sådan en helt, nogen vil måske kalde det grotesk, men jeg vil nok kalde det fair nok. Det kan jeg ikke. Så må du låne. Og det her pap her, det må jeg så ikke smide over i skraldespanden, fordi det er vuri. Sådan en skumfidus her, den ved jeg faktisk ikke, om den hører til et plast. Den her, den vil jeg gerne have lov at referere til, fordi den synes jeg faktisk er lidt skæg. Og det er underkøbet en forlystelsespark, der har lavet den. Så den tager vi lige op senere. Goddag YouTube. Jeg har haft drøftet noget med jer, der hedder madspild og nogle andre ting og sager. Jeg vil gerne demonstrere, hvad det er, jeg mener. For jeg har i dag været oppe og investere i en pose kartofler. 2 kilo. Og i de her 2 kilo, der er faktisk en kartoffel, der er dårlig. Hvorfor købte den her pose? Så det har jeg valgt at gøre. Bare fordi en er dårlig, er det ikke resten af posen. Men jeg fik lige gæst under sidste optagelse. Det jeg forsøgte at sige med min pose kartoffel, hvilket jeg også er gået i gang med, og så skal jeg så tilbage til det her, fordi nu står man selvfølgelig og tænker igen. Det er, jeg står med den her pose, og i ren vane, så siger jeg, nej, den ligger til side. Vågner jeg lige pludselig op og siger, hvorfor ligger du den til side? Madspild og alt muligt andet. Det stopper det her. Så tog jeg den pose kartofler, og så havde det faktisk rigtig, rigtig godt med mig selv, fordi jeg vidste, det var én kartoffel, der var galt med, og resten er sådan lidt, de er der jo stadigvæk. De fejler ingenting. Og jeg skal bruge dem i dag, så den kan heller ikke nå at smitte de andre. Så det er jo egentlig også meget godt nok. Men alligevel, hvorfor valgte det her madspild? Hvorfor? Og så tog jeg en anden pose. Den fejlede så ingenting. Det synes jeg ikke, fordi jeg stod og kiggede efter den næste pose, der fejlede noget. Det ved jeg sikkert, om det er en fejl fra min side af. Det kunne jeg selvfølgelig godt have gjort, fordi jeg ved, at der er ikke andre, der kommer til at... Jeg ved det ikke. Men jeg havde det bare godt indeni. Ja, men jeg vil bare fortælle om det her madspild. At i dag, det gjorde jeg noget imod min egen bane. Det har det godt med. Det har det godt med. Du skal huske, at vi er mennesker, og vi avler børn. Hvis vi gerne vil have noget jord og noget atmosfære og den slags til vores børn og børnebørn og børnebørns børnbørns børn børnebørn, tip langt derudover, ja, det er så baglands. Fremadrettet, at de skal have en fornuftig levestandard, så skal vi nok til at tage os lidt sammen, tror jeg, for at bevare moder jord og ikke ende med at bare ødelægge hende for vildt, så vores børnebørn og dem, de ikke kan leve på jorden. Jeg tænker bare lige her lidt højt. Vi ønsker, at jeg kunne ramme flere end bare lige mennesker, jeg har på min kanal. Fordi det her, det er faktisk en vigtig ting. Og det værste af det hele er, at vi er så få, der gør noget ved det, interesseres for det. Nu er jeg ikke en trækrammer, det er ikke det. Jeg er ikke en treehugger, som man siger på engelsk. Det er jeg ikke. Men jeg har bare en forståelse af, at mit barn skal for eksempel have et sted til hendes børn og børnebørn, og uden at de skal være bekymrede for at gå ud, ligesom man har de her siesta nede i, er det Italien og... Ja, nede omkring ekvator i hvert fald, hvor solen den brænder fuldstændig igennem kl. 12. Så der holder man fri i 4 timer. Hvis de holder fri i 4 timer nu, hvor lang tid tror jeg så, vi kommer til at holde fri? Hvis vi siger 4 timer om nogle år, så er det jo næsten en hel dag for dem. Så du kan godt se, at vi er nødt til at gøre et eller andet. Og det hjælper ikke noget at pege fingre af naboen. Vi skal tage os selv i nakken først. Jo flere vi er om at tage os selv i nakken, jo nemmere er det for andre, der ikke kan se det, faktisk at komme i gang med at se det. Og dem, der ikke vil se det, men så må du jo prikke ham på skulderen og så hjælpe ham. Han, hun, den, det, hende. Hele vejen rundt. Og gamle Danmark skal bestå. Så længe du benytter din affaldsspand, skraldespand, affaldspose, beholder dit affald i dit køretøj, så længe du ikke laver nogle dumme ting, såsom at smide affald ud af vinduet, ud i naturen, hvor det tager længere tid at blive bearbejdet, end de foretag, vi selv foretager os, fordi vi selv har skabt vores eget affald. Tak. Tusind tak for din indsats, og behold dit affald i bilen. Du er bare alle tiders, og du er dygtig samfundshjælper. Du kan klappe dig selv på skulderen nu, og være en glad mand. En glad dame. En glad pige. En glad dreng. En glad fyr. En glad tøs. Et hankøn, et hundkøn. Bare vær glad.